Okay, det kapitel vi skal fokusere på i dag, det hedder international distribution. Under det så snakker vi om direkte investering. Når vi snakker direkte investering, så er der to former. Der er joint venture, hvor du er flere selskaber, der går sammen i et fællesskab. Og så er der direkte investering, som er, hvor du opretter et 100% datterselskab alene. Fordele og ulemper ved joint venture, for at starte med fordele, så er der mængder af kapital er nødvendige i forhold til etablering. Man kan undgå de her politiske barrierer, og du får nemmere adgang til markedet. Det er også hurtigere at starte op. Beslutningsprocessen er generelt lidt mere vanskelig. Så bliver du nødt til at have større kontrol og koordination for at sikre egen vinding. Selve udbyttet det skal deles op, og så er der risiko for, at der kan opstå konflikter. Direkte investeringer, for at starte med fordele, så har du bedre muligheder for at lave kontrol og styring. Image på eksportmarkedet kan bedre udnyttes, og man kan udnytte nogle omkostningsfordele. Så får man selv hele udbyttet, og ens markedsposition er styrket sammenlignet med joint venture. Ulemper, der er større risiko, det kræver en store investeringer, og det kræver et stort markedskendskab. Og så opstår der nogle irreversible omkostninger, altså omkostninger, som ikke kan elimineres inden for en given tidshorisont.